velkommen til den her vlog, som i dag kommer til at omhandle en tur i Great Northern Spa. Jeg står og kigger på det her. Vi har booket tid i eftermiddag kl. 16. Og ja, Jonas han var ikke lige klar over, at jeg stod og filmede her til jer. Jeg står og laver lidt morgenmad, så vi kan få spist lidt, inden vi skal ud af døren. Som sagt, så skal vi til Katamina i eftermiddag. Jeg håber, I vil kigge med, og vi glæder os super meget til at komme i spa og holde søndag og selvforkælelse på højt plan derovre. Så fik vi pakket det hele og er klar til at komme afsted nu. Jeg er bare klar til afgang mod Kerteminde. Lige hjem og hente en bil med min far først. Vi skal lige hjem og hente en bil først, vi skal køre i. Det er måske meget godt, vi husker den, når vi er afsted. Så det gør vi lige først. Så er vi lige på vej til Brønshøj for at gøre pitstop, hvor vi skal bytte bil. Og vi håber, at vejret er lidt bedre i Kerteminde. Der er ret skyet og gråt og halvkøligt. Så vi håber, at der er lidt bedre vejr der til at gå en tur ned på stranden i Kerteminde. Jeg har aldrig været der før. Eller der var ingen af os, vel? Ingen af os har været der før, så det er en helt ny lokation, vi rammer senere. Nu er vi simpelthen på vej til Kerteminde. Klokken er lidt i et. Den er kvart over et. Men det når vi stadigvæk. Og nu skal vi simpelthen bare have en fest i bilen her. We're still on the highway. Wow. Det lyder godt. Der er blevet en mega gråvejr. Må vi se om vejret, om det klarer op, når vi kommer til Kerteminde, eller om vi bare skal se det i gråvejr. Og vi skal jo heldigvis være inde i en spa, så det er jo faktisk lidt ligegyldigt, hvordan vejret det er. Til Kerteminde, og nu er vi faktisk her ved Great Northern Spa. Vi har lige fået noget frokost nede på havnen, og det bliver super, super dejligt at se, hvad det er for et sted. Nu er vi jo lige kørt ind ad den smukke indgang, I så der. Området er super hyggeligt og idyllisk, og vejret er godt. Vi glæder os i hvert fald. Klokken er ved at være 7. Det er den, ja. Og vi har været i spa nu i 3 timer. Det har været en god blanding af koldt vand og varmt vand. Og man har sådan en helt svømmehalsdøs i sådan en træt. Ja. På den gode måde. Vi skal ud og finde noget aftensmad. Ja. Og så skal vi tilbage til København på et eller andet tidspunkt. Vi må se, hvad vi finder på vejen hjem. Men det får I så også at se. Vi er kommet ud af Northern Spa og fået vores eget tøj på igen. Det har vi, ja. Northern Spa ligger på sådan et resort, hvor der både er restaurant og hotel, og ja, så selvfølgelig 18 hullers golfbane. Så der er lidt for en værre smag, jo, hvis man vil i spa, så gør man det, eller så kan man også bare komme og spille golf, og det kan se, der er rigtig, rigtig mange, der har gjort, mens vi har ligget og daset i spa, så er der bare nogen, der har været ude og været mega aktive. Jeg har jo sagt, at Jonathan skal udfordres i golf, så det kunne muligvis være herovre. Ja, det skal du nok tage. Det er så skønt. Altså sådan, jeg er helt ladt op, afslappet, boostet. Alt stress, man kunne mærke, der var i kroppen, det er bare, det ligger derinde. Var det godt. I noget vand. Der holder sportsvognen sgu, som vi har lånt af min daddy Cool. Så nu skal vi ud og finde noget at spise, som sagt. Så vi ses. Nu har vi fået aftensmad. Vi var på Café Vivaldi, og vi er ude i Odense nu. Vi har spist, og der er lukket det meste kl. 9. Så vi valgte var det eneste, der havde åbent til 10. Ellers ville vi faktisk rigtig gerne have fået sushi. Men det blev simpelthen for presset. Nu vil vi vende næserne mod København. Og ikke i hvert fald ikke sidste gang, vi har været i Great Northern Spa.